Hvad vil du kalde ind som vikar, Jan? Ikke vikar, fast kok. Nu vil jeg Chefkok. forlade jer, så kan I spise færdigt, og så vil jeg i stedet for holde denne pose op, fordi det her, det er støv fra World Trade Center, fra de tårne, der styrte sammen fra en af de største tragedier i nyere tid, 11. september 2001. Nu har 9 forskere gjort et meget interessant fund. De har analyseret det her støv, og i det har de fundet rester af sprængstof, som de mener kan indikere, at det ikke var flyene, der fik tårnene til at styrte sammen. Og en af de 9, det er dig, Niels Harrit. Godmorgen og velkommen. Godmorgen. Du er lektor ved Kemisk Institut på Københavns Universitet. Hvad er det, I har fundet ud af? Ja, hvis jeg må demonstrere med støvet her, så tager man en magnet, meget kraftig magnet, som man så trækker op kanten af posen, og så fører der noget magnetisk materiale med. Og hvis man kigger på det under et mikroskop, så kan man se nogle små, vi kalder dem chips. Det er nogle meget flade, mikroskopiske partikler, der er røde på den ene side og grå på den anden side. De største er 1 millimeter lange, og så er de ned efter. De fleste er omkring 1/10 millimeter lange. Og hvad er det? Det er nanotermit, som er et, hvis jeg må tage det sidste del af ordet først, en termit er en kemisk udtryk for en blanding af pulveriseret aluminium og rust. Pulveriseret rust. Det er en gammel opfindelse fra 1893. Og hvis man kan få det til at reagere med hinanden, så udvikler det en afsindig varme. 2.500 grader. Og så dannes der jern i processen. Og det varme jern, det kan man bruge til at smelte andet jern med. Man kan også bruge det til at svejse jernbaneskinner. Og som en gammeldags termit, den udvikler varme. Men en nanotermit, der er partiklerne blevet så små, og de reagerer med hinanden så hurtigt, at den det bliver til et sprængstof. Og så har du også mulighed for at blande andre komponenter i. Så det er mere kompliceret end bare det jern og rust. Der er flere ting i, som gør det til et sprængstof. Og det her sprængstof, det har I altså fundet i ueksploderet form i støvet fra World Trade Center. Ja. Og du mener faktisk, inden du fandt det her, som du mener er et bevis på, at det ikke var flyene, der fik tårnene til at falde sammen, det var måske det her sprængstof, der mener du faktisk, at der var indikationer på, at det ikke var flyene, inden I fandt det her sprængstof. Vi skal se et klip lige om lidt. Hvad er det, vi skal se? Ja, vi skal se det nordre tårn, der styrter sammen, kan jeg forstå i det klip, I har, hvor man direkte kan se eksplosionerne. Altså, det er ligesom en paddehat, alting ryger op i luften. Der er nogle af de der stålbjælker på 30 tons, der ryger 110 meter væk. Der er nogle af de der eksplosioner, som ryger ud af vinduet, som har hastigheder på 100 miles per hour. Hvad er det? 180 kilometer i timen. Så man skal blandt andet holde øje med der, hvor tårnet ligesom, kan man sige, er samlet. Der kan man se, der sker noget voldsomt i hvert fald. Og så faktisk lidt længere nede, altså inden selve sammenstyrtningen er løbet længere ned på tårnet, der er der ligesom noget, der popper ud, som kan ligne noget, der faktisk eksploderer, inden at selve tårnet er faldet sammen. Er der 2 bølger eksplosioner, som kører ned under zonen? Lad os prøve at se det. Below the point of collapse. Some are isolated and focused. These are often referred to as squibs and are commonly seen in controlled demolitions. Og vi prøver lige at tage den en gang til, så kan man lige se det en gang til. Prøv at se. Ja. Below the point of collapse. Du taler bare. Ja, okay, man kan, det der med, at de ryger op i luften. Prøv at lægge mærke til, at nogle af fragmenterne, og det er kæmpe stålbjælker, der drejer sig om, de ryger op i luften i sådan nogle store, man kalder det parabler, sådan nogle bueformede baner. Og der var 2 gule pile, som indikerede noget nede under selve. Ja. Det er helt klart eksplosioner, som er for tidligt på den, kan man sige, ikke? Fordi det er jo komplicerede sager, det her, som kører langt under zonen. Så det der med, at man forestiller sig, at de der puff, der kommer ud fra siden, skulle skyldes etagerne, der styrter sammen, det er i hvert fald klart modbevist af de der gule pile. Niels, der er jo nogen, der mener, at jer, som tror på det her, altså I er rablende vanvittige. Kan du forstå dem? Jeg synes, hvis vi skal ligesom se, hvad der er sket, så har der været en forbrydelse, okay? Der er 3.000 mennesker, der døde den dag, og der har aldrig nogensinde været iværksat en retslig undersøgelse, en politimæssig undersøgelse af den begivenhed. Der har aldrig været fremlagt nogen beviser. Der er ikke nogen anklaget i den her sag. Politiet, FBI har ikke anklaget nogen. Der er ikke nogen, der er efterlyst. Så jeg ved ikke, hvem der er vanvittige. Det, I har fundet, det er der er nogen, altså man kan sige, det her forskningsarbejde, det har taget 1,5 år, og I har fået det godkendt af rigtig, rigtig mange uvildige eksperter, og det er blevet offentliggjort på nettet. Men der er en dansk forsker, en dansk professor, der siger, at det kunne være almindelige mineraler, som for eksempel aluminium og jernoxid, som I har fundet. Hvad siger du til det?
Det materiale, som vi har fundet her, er super højteknologisk frontlinje militærforskning. Det er ikke noget, som man lige kan lave. Det er ikke en blanding af tilfældige kemikalier. Det er et supermateriale, og det er meget svært at få oplysninger om det. Der er publiceret noget fra konferencer og interne amerikanske rapporter. Men hvad er det, du tror, der er sket med det der materiale, siden I har fundet det? Ja, du mener, altså det her er stadig reaktivt materiale. Det her kan stadig eksplodere. Jamen, hvorfor er det landet i World Trade Center? Hvorfor er det landet i støvet fra World Trade Center? Ja, det er jo kørt ind på paller. Altså det, vi snakker om tons. Vi snakker om mange tons, snesevis af tons. Og jeg ville køre det ind på, først med en lastbil, og så køre det ind på paller. Og det skulle altså være blevet kørt ind i World Trade Center inden? Ja, naturligvis. At det her sker? Ja, selvfølgelig. Hvad vil I bruge den her optagelse til? Fordi det er jo blevet kontrolleret af uvildige forskere. Der er jo nok også en masse andre, der skal til at kontrollere, hvad det er, rent faktisk er fundet. At det her er nanotermit, som altså er en eller anden form for meget højteknologisk sprængstof. Ja. Hvad vil I bruge den opdagelse til? Ja, vi skal ikke bruge det til noget, men vi forventer, at det skulle indgå i den undersøgelse, som må komme. Altså, der må jo komme en almindelig retslig undersøgelse af den her begivenhed. Så hvad vi har lavet, kan man sige, er kriminalteknisk arbejde på højt plan. Vi leverer nogle tekniske beviser, som kan indgå i den retssag. Undersøgelse, som må komme. Det er vores eneste krav. Og så må vi jo se, om den kommer, og de beviser bliver en del af den. Tak fordi du kom. Selv tak.